Velkommen til 3P Brevkassen med Graversen og Møller. Vi er 2 psykologer med en fælles passion for de 3 principper. Her i brevkassen tager vi udgangspunkt i de spørgsmål, oplevelser og overvejelser, som I lyttere måtte have, og belyser dem ud fra det, de 3 principper peger på. Så lyt med. Måske opdager du noget nyt i dit eget liv gennem de spørgsmål, andre har stillet. Hej og velkommen tilbage til endnu et afsnit af 3P Brevkassen. I dag har vi fået et brev fra Louise på 38, og hun skriver følgende. Kære Kenny og Martin, jeg hedder Louise og er 38 år. Jeg har for nyligt hørt jeres podcast og er blevet rigtig nysgerrig på de 3 principper. Jeg forstår grundtanken, at vores følelser kommer fra vores tanker og ikke fra det, der sker omkring os. Men jeg har svært ved at mærke det i hverdagen. Jeg vil egentlig bare gerne spørge, hvad er det, I oplever hjælper folk til at forstå det her? Er der nogle forklaringer eller billeder, der får tingene til at falde på plads for de mennesker, I taler med? Jeg tænker, at hvis jeg kunne forstå det på den rigtige måde, så ville det måske give mening for mig også. Med venlig hilsen, Louise. Jamen, tak for brevet, Louise. Det vil vi prøve at tale lidt om her. Jeg synes faktisk nogle gange, det er lidt, at det godt kan være lidt svært at finde ud af, hvad er det faktisk, der gør, at noget falder på plads for dem. Altså for mine klienter. Fordi det er aldrig helt til at forudse, synes jeg. Det jeg synes, jeg selv kan se, det forklarer jeg på mange forskellige måder. Ligesom Mette også gør i sin bog, Det selvhelbredende sind. Det er jo også at gentage de samme indsigter mange gange på forskellige måder. Jeg har da også nogle billeder inde i mit eget hoved omkring, hvordan at noget det giver mening ind i det her. Det kunne vi jo godt prøve at tage lidt fat i. Ja, men jeg har det på samme måde som dig. Jeg har da også nogle forskellige fortællinger, og noget jeg sådan, I præsenterer igen og igen, fordi jeg synes, de peger bare i en fin retning. Ja. Vil du prøve at nævne en af dem? Altså en af mine absolut favoritter, det er en historie om 2, jeg bare sige 8-årige piger. Jeg har en datter på 8, så det er derfor, jeg bringer den alder i spil. Men 2 8-årige piger, der kommer gående ned ad en vej. Og foran dem står der lige pludselig en stor hund. Og den der hund, den står bare sådan helt stille og kigger bare lige frem. Og den ene pige kigger på den hund og tænker, ej, det er bare en sød hund. Wow, prøv lige at se den der bløde pels, og måske har hun en mormor, der har en hund, der sådan på en eller anden måde minder om den. Og hun kan mærke, at hun bliver sådan varm og glad, når hun kigger på den her hund, har tænkning om, at det er en sød hund, og hunden gør mig glad. Og den anden pige kigger på den samme hund og tænker, den er stor, den ser farlig ud, prøv lige at se de tænder der. Måske har den en pige en forhistorie med at blive snappet efter af en hund på et tidspunkt. Men hun kigger på hunden og tænker, at det er en farlig hund, og kan mærke, at hun bliver bange. Og begge piger, kan man sige, har så mødt den samme hund, men de har 2 forskellige følelsesmæssige oplevelser. Begge piger er faktisk overbevist om, at det er hunden. Altså den ene pige vil sige, hunden den gør mig glad, ikke? Den gør mig varm. Og den anden pige vil sige, hunden gør mig bange. Så når hun går hjem til sin mor senere på dagen, så vil hun sige, der var en hund, der gjorde mig bange. Men er det hunden, der gør det? Eller er der noget andet på spil? Og det er jo det, vi peger på her, ikke? At det må der jo være, fordi ellers så vil de i bund og grund have følt den samme følelse, hvis det var hunden. Ja. Jo. Så det peger på, at der ikke er noget ude i verden, der skaber vores følelser, men det er alene vores tænkning om det, der sker derude. Ikke? Det er pigens tænkning om, at det er en sød hund, der gør, at hun mærker den varme, og det er den anden piges tænkning om, at det er en farlig hund, der gør, at hun faktisk kan mærke, at hun bliver bange. Men begge piger tror, at deres følelse siger noget om virkeligheden. Ja. Begge piger tror faktisk, at fordi de kan mærke følelsen, så må det jo være sådan, at hunden er. Og nogle gange siger jeg, at i princippet, så kunne hunden være udstoppet. Ikke? I princippet kunne hunden bare stå der og være død. Men begge pigerne vil have en oplevelse af, at det var hunden, der skabte følelsen, og at den følelse, de mærkede, sagde noget om hunden.
Men det gjorde de ikke, fordi hun er der ikke. Den er død. Så jeg synes, det er et meget godt eksempel, og fordi måske det er lige præcis den der situation, den synes jeg bare, den er nem at forestille sig, og jeg kan virkelig sætte mig ind i, jamen selvfølgelig kan det ikke være hunden, der gør det. Ja, Ikke? Og selvfølgelig jamen, helt siger sikkert. deres følelser ikke noget om virkeligheden. Den peger kun tilbage på den historie, vi har lavet om virkeligheden. Ja, man kan sige, at den virkelighed, der er, det er, at der står en hund. Eller i hvert fald, hvad det tilsyneladende er en hund. For hvis den nu var udstoppet, så ville der ikke engang stå en hund. Altså, så det kan man jo ikke engang fuldstændig være sikker på. Men der er i hvert fald, der er noget ude i verden, det kan man sige. Der er noget ude i verden, men det er ikke det, der skaber det. Og min følelse siger ikke noget om det, der er ude i verden i bund og grund. Vel? Det er det. Det siger ikke noget om hundens karakteristika. Det siger kun noget om min egen tænkning om hunden. Og jeg synes, det er godt et eksempel på det. Og jeg tror, Mette Louise, hun bruger sådan en historie med blomster i hendes selvhelbredende sind, ikke? Og der er jo alle mulige forskellige måder at gøre det på. Jeg kan bare godt lide den her, fordi jeg synes, de fleste mennesker, der ligesom kigger på det, eller lytter til den her historie, de kan, gud, okay, så det jeg mærker, det siger ikke noget om det derude, det siger kun noget om, hvad jeg tænker om det derude. Ja. Men det er fordi, det er jo sådan på en eller anden måde ret grundlæggende, at vi begynder at se og få øje på, at vi kun oplever vores egen tænkning om verden, ikke? Og dermed også de følelser, vi får, jamen, de peger bare tilbage på historien. Og de fleste, det gør jeg sgu også selv, ikke? Vi tror jo, at fordi vi mærker noget, jamen, så er der noget derude, som skaber det i mig, så er der noget, jeg skal tage mig af. Ja. Ikke? Men det her eksempel illustrerer bare rigtig godt, at jamen, det peger bare tilbage på, at du lige fik skræmt dig selv en lille smule her. Fordi vi ved ikke noget om hunden, den er død. Ja. Og det, der måske gør det svært, det er jo, at vi reagerer jo på noget, der er derude. Så havde der nu ikke været nogen hund, eller en udstoppet hund, eller en levende hund, så ville vi jo slet ikke have været kommet i den situation, at man overhovedet havde forholdt sig til noget, der handlede om en hund. Og det er jo det, der på en eller anden måde sker, det er, at man fordi at der er noget derude, som jeg forholder mig til, eller kommer til at reagere på, jamen så tror vi, så er der sammenhæng mellem det, der er der, og så det, der sker inde i mig. Og det er jo så det er jo så der, at fejlslutningen sker på en måde, fordi bare fordi der er noget derude, siger det ikke noget om min oplevelse inde i mig. Der er bare en omverden, jeg interagerer med, og som jeg responderer på, eller er fuldstændig ligeglad med, og faktisk nærmest ikke responderer på, fordi der kan også være nogen, som var så fordybet i samtale, at de gik lige forbi den hund, uden overhovedet at anse den, de gør. Og så det er jo ikke engang fordi, at selvom der er noget derude, så reagerer man nødvendigvis på det. Der er jo masser i verden, vi sanser, men som vi overhovedet ikke reagerer på. Ja, yes. Fordi det ikke har vores opmærksomhed. Ja, fordi vi på en eller anden måde ikke er, jeg er ikke sanset det, eller ikke er forprogrammeret til at overhovedet lægge mærke til det. Fordi en, der er vokset op med i et hjem, hvor der bliver skældt ud og råbt højt, vil jo have en særlig, man kunne kalde forprogrammering til at registrere hævede stemmer, og vil lægge meget mere mærke til det, end en, som ikke var vokset op med det. Og det er også derfor, jeg synes, det her eksempel er meget godt. Fordi det peger også på, at de her to piger, de har noget i bagagen, de har noget med hjemmefra, som de lidt ser verden igennem. Og det kender vi jo alle sammen. Vi har jo alle sammen har en eller anden opvækst, har nogle betingelser, vi er vokset op i, og har været udsat for nogle bestemte rammer og et bestemt miljø, som gør, at vi jo ser verden lidt igennem det. Så jeg synes, den her illustration, eller den her måde, det her eksempel, kan pege på ret mange forskellige ting. Og jeg synes egentlig, det er ret brugbart, og jeg har virkelig folk, der sådan, gud, det er jo rigtigt. Ikke? Altså, og nogle gange er det noget andet, ikke? Men lige, jeg synes, min erfaring er, at der er rigtig mange, der ser et eller andet her, fordi det bliver tydeligt, at vi jo kun føler det, vi tænker. Er farvet af den forforståelse, eller de erfaringer, vi har med os fra tiden. Ja, det er jo det. Ja. Der er også, den ligger i den samme boldgade. Jeg bruger tit sådan noget med, det kunne være alt muligt forskelligt, men
fordi det handler egentlig om to forskellige individer, der ser den samme ting, som jo så har to forskellige oplevelser af det. Men også selvom at det er det samme individ, har man også ofte to forskellige oplevelser på den samme situation. Der var det min klient, der var det kaffekoppen. Altså, han stillede den altid alle mulige steder rundt i huset. Og nogle der var med at gå ud i sit gode skin og få at vide, at den skulle stilles i opvaskemaskinen. Og andre gange så gjorde det ham ikke så meget, fordi han måske tænkte på noget andet, eller han har sovet bedre den dag, eller hvad det nu kunne være. Ikke? Der er det jo den samme person, der har to forskellige oplevelser, eller flere forskellige oplevelser, fordi ofte så er det jo bare forskellige nuancer af den samme følelse. Så hvis nu nogle gange så bliver man lidt irriteret, og andre gange så bliver man frustreret, nogle gange så bliver man måske såret, og andre gange er man ved at tænde helt af, og nogle gange er man helt ligeglad. Altså det kan jo være på et helt spektrum af følelsen vrede for eksempel, ikke? Hvor at man placerer sig på forskellige steder. Og igen, hvis det var den samme situation, og det samme, der blev sagt, så skulle man jo ligge det samme sted, hvis det var det, der gjorde det. Det gør det jo ikke. Nej, det er jo meget god beskrivelse af, hvordan man kan reagere forskelligt på den samme situation, fordi man rent bevidsthedsmæssigt er forskellige steder, ikke? Jo. Graden af, eller hvorhen man er i elevatoren, eller hvilket humør man er i, influerer den måde, man oplever det på også. Ja. Altså det er meget sjovt, ikke? Det er nogle gode illustrationer af det. Og de her sådan hverdagssituationer, eller sådan nede på jorden, beskrivelser, synes jeg bare gør, at det bliver mere jordnært og mere forståeligt, når man drager sådan nogle paralleller ind. Okay, sikkert. Ja. Jeg bruger også tit, men det er også en gammel kending inden for det her. Jeg bruger tit den der med, hvis man får et sår, eller man kommer til at skære sig et eller andet sted på armen, sådan, at så får man jo, så kroppen, den er jo så smart indrettet, at de der blodplader i blodet, og det får det til at størke, ikke? Og så kommer der sår på, og så på et tidspunkt, så går der noget tid, så falder det der sår af, og så er der sådan, så kan man se det lidt hvidt, og så på et tidspunkt, så går det også helt væk, og så hvis ellers alt er gået godt, så kan man faktisk så kan man ikke se, at man skåret sig der nogensinde. Og det er jo genialt, at kroppen er på den måde. Det vil man jo også tænke, jamen det er jo livskraften, da uden at jeg med min vilje prøver at få det her sår til at stoppe med at bløde, og at såret det skal lukke sig, så gør det bare. Kroppen den ved selv, hvordan den skal finde ud af det der. Og det er jo noget selvhelbredende i det. Og på samme måde, så er vores sind jo også på den måde. Det er også selvhelbredende. Så hvis nu at vi bare at det får ro til det, så vil vores sind også selv finde ud af at fikse de der ting. Altså fordi at tankerne bare er meget luftige, så hvis vi slapper af over for det og lader det være, så vil tankerne helt automatisk forsvinde igen, og så vil der komme nye hjælpende tanker til. Og så plejer jeg at give dem det der ekstra, at hvis vi nu sidder og piller i det, så i stedet for at lade det være, jamen så kan kroppen jo ikke få det til at lukke ordentligt. Og sidder jeg og piller meget i det med mine beskidte fingre og bakterier under neglene, så går der infektion i det. Og så begynder det at blive hovedet og rødt, og så gør det ondt, der kommer smerte i det, det irriterer, klør måske. Og igen parallelt til ens sind, hvis man sidder og bliver ved med at grave i det, i det der foregår deroppe. Hvad end det kunne være, om det så var bekymringer for fremtiden, eller ting, der har været sket tidligere i ens liv, som var ubehagelige, helt sikkert. Men jo mere du sidder og graver i det, jo mere kommer det til at fylde, og jo mere betændt bliver det du har med dig, ikke? Jo. Og jo mere ser du de problemer, der var i det, frem for måske alle de andre gode ting, der også har været sket i dit liv. Eller så kan det gå hen og blive til sådan noget der. Depressive tilstande, eller angstlidelser, og det er jo også, fordi du kommer til at sidde og grave,
at køre rundt i det samme igen og igen og igen og igen, indtil at du har undervist din hjerne så meget i, at det er den måde, du skal tænke på, at det er det, den hjælper dig rigtig meget til. Ikke? Det er rigtigt. Det er meget godt. Det minder meget om jeg kan huske, Jacob Rebian har også fortalt det på det her rolige nu kursus, som han har med Louise på et tidspunkt, om sådan en metafor med en kurv med æbler. Ikke? At sådan vores krop og vores sådan biologiske system er jo indrettet så smart, at hvis vi har en kurv med æbler, og vi sidder og nyder og spiser, det er et dejligt frisk æble her, så kommer vi til at tage et æble, der er råddent, ikke? Og tage et bid af det. Og med det samme, uden tænkning, der reagerer vores krop bare på, det her, det skal ud af mit system, ikke? Og der er ikke nogen, der sådan bliver ved med at spise det. Når først de opdager, at de får fornemmelsen af det, så er vi simpelthen bygget til bare at skille os af med det igen. Men det er som om, når det kommer til vores psyke, vores tanker, ikke? Så her har jeg den her kur med lækre tankeæbler, ikke? Og så spiser jeg, og det var, jeg har det godt, og så spiser jeg det der lidt den her rådne tanke, som jeg den var ikke god, jeg kan godt mærke, nu begynder jeg at få det dårligt, så, men der er jo ikke, jeg bliver nødt til på en eller anden måde, for at komme igennem det, så bliver jeg nødt til at blive ved med at udsætte mig selv for det her, blive ved med at spise, du ved, færdig, der lå et mere, ikke? Og så fortsætter vi. I den tro, at hvis bare jeg gør det nok, så kommer jeg til bunds i det, eller så slipper jeg for at få det dårligt på en lang bane, eller et eller andet. Men det er jo en misforståelse. Ikke? Vores krop den er klar over det. Den ved præcis per automatik, hvad der skal til. Men vi har bildet os ind, at vi skal æde os igennem alt ubehag, for at få det godt. Ikke? Jeg synes også, det bliver ret logisk, når man kigger på det på den måde. Man kunne også bare, når man opdager, at man har taget et bid af det der rådne æble, lægge det til side, kaste det væk, og så måske tage det der gode æble. Man skal ikke spise det bare, fordi det er der. Sådan noget rådenskab der, det har det også med at smitte de andre gode æbler i den kurv, ikke? Ting, de har det med at sprede sig som ringe i vandet. Det gør de negative tanker. Det ene, det kan hurtigt tage det næste. Det har jeg prøvet selv ufattelig mange gange. Altså, hvis man er nede i kælderen, nede i elevatoren, og man begynder at se lidt sort på tingene, som ofte er kommet ud af et eller andet, måske en sårbar punkt, som man har, hvor man er kommet til at føle, at nu er det også træls med det der. Så lige pludselig, så er der jo 10 andre ting, der også er blevet træls. Og det er jo hele kurven, der så er blevet rødden, ikke? Dårligere og dårligere, ikke? Jo, lige nøjagtigt. Så, men det er jo også omvendt, at hvis man begynder at kunne finde ud af, at du kan forholde dig på en anden måde til tankerne på et område, for eksempel den kaffekop, eller den hund der, eller, og at der ikke er lighedstegn mellem din tænkning omkring det, og så hvad det er derude, jamen så begynder det også at sprede sig som ringe i vandet, fordi jamen så kan det også være sådan med mange andre ting. Ja, det kan det faktisk godt. Sådan er det med alle ting. Og så er det jo nogle positive ringe, der bliver spredt, ikke? Jo, det er det virkelig, men det er som om, at vi har simpelthen fået os lært, at vi skal give det dårlige, ikke? Jeg ved ikke, om det kun er den vestlige kultur, der tænker sådan om det, men det er jo det her freudianske islet, ikke? Ja, det er det. At vi skal igennem, der er noget, der skal bearbejdes. Ja, altså, vi bliver simpelthen nødt til at æde alt rådenskaben. Det ligger i sprogbrugen, yes. Det gør det virkelig. Ja, det gør det. Og jeg lurer på, om de tænker på det på samme måde i det ved jeg ikke, Asien. Det tror jeg simpelthen ikke. Den buddhistiske tradition og den indiske filosofi generelt. Nej, altså jeg vil sige, de er meget mere over i retningen af det her. Ja. Helt sikkert. Ja, det er det. Så det er simpelthen kulturelt. Ja, det er der. Det er der helt sikkert noget i. Ja. Det er bare det der med, at det ligger jo rigtigt i vores sprogbrug. Det skal man lige have bearbejdet, det skal man analysere, det skal vi arbejdes igennem. Også, der er også, jeg kunne huske, min kone, der fortalte det, da hun kom hjem fra, hun havde læst til pædagog, og hvor der var sådan et slogan deroppe, at det skal gå skidt, før det går godt.
det der med, at hvis man sidder med en opgave, man kan ikke komme videre med den, og man bliver frustreret over det og sådan noget, så er man egentlig i en god proces, fordi at det skal man igennem for at komme derhen til, hvor det bliver forløst. Men det er jo også en freudiansk måde at tænke om det på, ikke? At kærligheden, den kan ikke være en proces i sig selv. Du bliver nødt til at skulle opleve en masse skidt, før du kan få en udvikling hen imod noget godt. Og det er jo en vild ting at have fået mestret fra modermælken på en eller anden måde, ikke? I stedet for, at man bare kan tænke, alt er faktisk godt som udgangspunkt, og du behøver ikke skulle igennem noget skidt for at have det godt, eller for at udvikle dig som menneske. Det er faktisk muligt at være igennem udviklingsprocesser, uden nødvendigvis at have det dårligt undervejs. Jeg prøver lige at forestille dig, hvis vi var indrettet på den måde, rent igen kropsligt, så skulle vi have det rigtig, rigtig skidt og brække alle knoglerne, før vi ligesom kunne blive hele igen. Eller sådan, du ved. Ja. Der er sådan et eller andet, det giver bare ikke rigtig mening. Vi fødes jo helt perfekte. Ja. Rent fysisk. Ja. Det gør vi jo. Ja. Vi har måske lidt stort hoved i forhold til vores krop, når vi fødes. Der er noget med proportionerne, men ellers så fungerer alt jo, som det skal. Ja. Og hvorfor ikke sådan? Hvorfor skulle det ikke være det med det psykiske også? Ikke? Præcis. Hvorfor skulle vi være bygget fuldstændig anderledes med det psykiske? Ja, ikke? Det er også det vil ikke rigtig give mening. Jeg ser jo, altså der kan måske på nogle gange, så i samtalen med omkring det her 3P, så kan intellektet blive gjort lidt til skurken på en måde, eller vores ego blive gjort lidt til skurken. Og det vil jeg jo nok gerne gøre et slag for, at det synes jeg egentlig er lidt ærgerligt, fordi jeg ser jo vores intellekt og vores ego som en del af vores evolutionære udviklingsvej også. At vores hjerne gør egentlig bare det, den er skabt til, i sin bedste mening, og for at passe på os. Den er bare ikke særlig veludviklet til et moderne liv. Så jeg siger egentlig tit til folk, at man skal se vores intellekt eller vores sind lidt som sådan en du lidt skal tage i hånden, og så vise, hvad det er for en vej, du gerne vil have, den skal gå. I stedet for at gå i kamp med den. Altså, så, fordi den siger, altså intellektet, den siger, pas på, tænk nu over det der. Det her, det er vigtigt. Alarm. Det er ikke godt nok. Det kunne være bedre, og så videre, ikke? Og det gør den, det er sådan en misforstået omsorg. Men i stedet for at sige, at det skal du sørge med ikke, eller nu skal jeg gøre noget helt andet, eller sådan, så sådan blidt tage den i hånden i stedet for, og så gå med den, og så vise den, hvad det er, du godt kunne tænke dig, den skulle gøre i stedet for. At sige, det der, det behøver du ikke at tage dig sådan. Nej, det er heller ikke farligt. Det er helt okay, det her. Tag du det bare roligt, min ven. Ikke? Fordi den har egentlig bare brug for, at den skal finde ud af, jamen hvis ikke jeg skal gå i panik over alting, hvad er det så, jeg skal? Ja. Det er nærmest sådan en af de tidlige versioner af ChatGPT, men på en eller anden måde mister, ikke? Som har brug for at blive oplært i, hvad fanden er der foregår derude. Ikke? Men som helt klart er klar til at rådgive dig i en eller anden retning. Ikke? Men det er bare fuldstændig af i forhold til virkeligheden. Ja, fuldstændig. Jeg far har alle steder. Ja, det er rigtigt. Sådan indbygget Siri eller sådan noget, du ved. Der er nogle ting, som Siri er god til, men der sørger med også nogle ting, som Siri ikke er specielt skarp til. Ja. Det billede kan jeg bare godt lide. I stedet for at gøre den til syndebuk for al lidelse, så sige, jamen, den lidelse, den kommer, fordi den ikke ved bedre. Og hvis du begynder at vise den, at jamen, jeg er ikke interesseret i alle de der alarm, katastrofeblink og dårligdomme, som den har en tendens til at fokusere på, jamen hvis du viser, at det er ikke der, din interesse ligger længere, jamen så vil den også lige så stille begynde at finde ud af, okay, så det kan jeg godt slappe lidt mere af mod. Jamen, så prøver jeg lige det, og det går også fint. Det kan du faktisk rigtig godt lide, når jeg gør. Ja, det kan jeg godt. Og så gør den det mere og mere. Jeg har set ved mange, inklusive mig selv, at
og med mange af mine klienter, at mange de kommer og siger, jeg vil gerne tænke mindre. Ikke? Ja. Jeg vil gerne stoppe min tænkning. Så siger jeg altid, det er ikke særlig nemt. Og det kan man ikke bare lige sådan gøre, men det er tit en sidegevinst ved det andet. Fordi når man begynder at vise sin hjerne, at man ikke er interesseret i den der klagesang, der plejer at komme, og at man lader det lidt mere være, jamen så vil din hjerne helt automatisk begynde at sige, nå okay, den er ikke super interesseret i det der længere. Jamen så nytter det jo ikke rigtig noget at blive ved med at råbe alarm, når svigermor kommer. Så lader vi bare være med det. Og det gør faktisk så, at tænkningen falder ofte. Så det er sådan lidt en sekundær effekt, eller en sidegevinst ved det ikke at tage sig så meget af det længe. Det får man til at tænke på endnu en metafor. Ja. Og jeg tror også, det var Jakob, der fortalte om det. Det var en historie om ham her sushi-kokken. Du ved, du kender running sushi-konceptet, ikke? Jo. Hvor der bliver sat sushi på, så kører det bare rundt, og så kan man tage det, man har lyst til. Ja. Og det er lidt svaret til, at der bliver sat, det her sushi-bånd, det kører, ikke? Og der bliver sat sushi på, og så kommer den der laks, der man bare har glædet sig til, og så spiser man den, og finder ud, det er ikke særlig god, den her laks. Det er vist en gammel fisk, de har brugt i dag. Og så, okay, jeg skal jo spise den, nu er den kommet, og så kommer der en laks mere. Du ved, så spiser jeg også lige den, fordi nu er den der jo, jeg skal jo spise den. Og det der jo så sker, når jeg bliver ved med at spise de her laks der, så sidder sushi-kokken og kigger, hold da kæft, der er gang i laksen. Hold da kæft, ja, præcis. Vi producerer der ikke noget mere. Det kan han godt lide. Ja, han producerer det, der er salg i. Ja, præcis. Og det er ikke rigtig gået op for os, at det var faktisk okay at lade den der sushi køre videre. Det var selvfølgelig, vi tog et bid af den første, men vi behøver ikke spise mere. Send det videre. Yes. Så kan du så tune i stedet for. Og så vil han jo lære, at sushi-køkken ud af, der er altså ingen salg i laks. Så nu stopper jeg med at producere det, og så begynder jeg at producere noget andet i stedet for. Ja, fuldstændig. Den er nemlig god. Meget sjovt. Yes. Og lige samme boldgade som den, det var Birgitte, min hustru, der fortalte mig den, eller som sagde, hun så det på den måde, det synes jeg også bare, det giver mega god mening lige ind i det samme. Altså hele det her, alle de videoer, der er på Reels, på Facebook, på Instagram, på YouTube osv., de måler jo også ned på millisekund, hvor lang tid du sidder og kigger på videoerne. Og hvis du viser det mindste interesse for en bestemt video af den med et eller andet tema, det kunne være hunde, eller det kunne være faldskærmsudspring, eller et eller andet, jamen så går der ikke ret lang tid, så får du en video mere i samme tema. Og så kigger du lidt på den, og også, det kan jeg egentlig åbenbart godt lide, faldskærmsudspring, nogen der siger, et eller andet. Og så lige pludselig, hvis du ser mange af dem, så hele dit feed, det er fyldt med noget inden for det tema, ikke? Fordi at algoritmen, den ved, og det kan han godt lide, så får han noget mere af det, ikke? Og jeg kan huske, at jeg havde et eller andet tidspunkt, hvor jeg var egentlig ikke specielt vild med det. Det var jeg ikke. Jeg kan ikke lide horrorfilm. Altså, men det var sådan nogle horrorklip med noget, og kan vide, hvad der sker, og kommer der så et eller andet lige om lidt. Jeg kunne alligevel ikke være med at kigge på det. Og så gik der jo ikke mere end et par dage, og sådan noget. Kæft, der var bare horror og fuld hammer på mit feed, ikke? Fordi jeg åbenbart synes, det var lidt spændende, selvom jeg egentlig ikke gad at have det. Og det man så gør, hvis ikke man vil have mere af det der, det er jo, så begynder man at scrolle over det bevidst. Altså, man viser algoritmen, nu er jeg ikke interesseret i det længere. Jeg er ligeglad med det her. Og når man så gør det, så går der jo ikke mere end 5-10 sekunder. Så begynder den at vise dig noget sådan randomiseret indhold af et eller andet, hvor det passer til min aldersgruppe eller et eller andet. Men det er i hvert fald noget helt andet, der kommer ind. Fordi så vil den se, er du så interesseret i det her? Kunne det her være spændende? Hvad med det der? og det er der jo mange, der oplever med deres hjerne også, at det er sådan lidt en popcornsmaskine nogle gange, med forskellige ting, den bare præsenterer en for. Men det man så griber fat i og viser, den er jeg bange for, eller det der, det kan jeg rigtig godt lide, jamen så begynder den bare at give dig mere af det. Og det giver god mening, at algoritmen faktisk er lavet på den der måde, ikke? Fordi at som en genspejling af, hvordan vores egen hjerne den egentlig fungerer. Så den algoritme, den kører også bare op i vores eget hoved. Fuldstændig. Men man har en mulighed for at gå ind og styre det, eller påvirke den ved at vise, om jeg er interesseret i det, om jeg involverer mig i det, om jeg forholder mig til det,
eller om jeg lader være. Ja. Og hvis jeg lader være, så holder kokken op med at producere i samme grad de der dårlige sushi-stykker, eller de der horror-klip, ikke? Jo, som svar på Louises spørgsmål, så kan man jo ikke garantere, at der er nogle bestemte måder at sige noget på, som giver nogle aha-oplevelser, men det er i hvert fald vores erfaring, at de her måder at tale om tingene på, som vi har præsenteret lidt i dag, ikke? Og de her metaforer, vi har brugt, der er oftest noget at se i det. Altså, så det var i hvert fald bare eksempler på hvad det er, vi bringer i spil, ikke? Og så er der alt muligt andet også. Ikke? Men, ja, der er jo faktisk rigtig mange forskellige. Ikke? Man kan godt se, eller mærke, når man begynder at snakke om det, så der er der flere ting, der popper op, så hvor man siger, jeg bruger jo egentlig også det der. Ja. Så altså, men det var da et udpluk af det, ikke? Ja, og det er nok nogle af dem her, som det ved jeg ikke, det er nogle, i hvert fald dem, jeg har nævnt, det er nogle af dem, jeg sådan bringer ret meget til spil, ikke? Fordi jeg synes, de er beskrivende og så sigende, og alle folk kan jo egentlig godt se det, ja, selvfølgelig. Ja, og det er jo den her opdagelse i, eller beskæftigelse med bare forskellige måder at sige det samme på, at der kan gøre, at noget bliver nemmere at få øje på, fordi bare lige sådan, når vi bare lige beskriver principperne, så sådan, det kan være sådan lidt langhåret. Hvad betyder det så? Men når det er ligesom det her, det er ligesom det der, det kan jeg jo egentlig godt se. Ja. Så er der noget, der sådan kan begynde at give lidt mening, måske. Ja, nemlig. Super. Ja. Yes. Det kan da godt være, det var det til hende, og mange tak for brevet, og det var en fornøjelse at kunne bringe lidt lys ind på det her område. Så tak for det, og så siger vi egentlig bare farvel og på gensyn, og at skriv endelig igen med noget, hvis der er noget, I synes, der kunne være spændende at få belyst. Vi ses. Hej. Hej. Du har lyttet til 3P Brevkassen med Graversen og Møller. Hvis du selv går rundt med spørgsmål, tvivl eller udfordringer, som du gerne vil have belyst i 3P-perspektiv, så vil vi meget gerne høre fra dig. Skriv til os på kontakt@3pbrevkassen.dk, og måske tager vi dit brev op i en af de kommende episoder. Tak fordi du lyttede med, og husk, du har allerede alt, hvad du har brug for inde i dig.